Danmark er jo egentlig et meget trygt sted at være. Men det er sjovt, fordi procentmæssigt, der er Danmark det land i Europa, hvor der sker flest overgreb. Det er der bare ikke nogen, der tænker over. Lad os nu stå sammen om at skabe noget tryghed. Det er det bedste, vi kan gøre for hinanden. Mit navn er Camilla, og jeg er en af de 4 stiftere og ejere af CEDI. Jeg hedder Caroline, og jeg er ligeledes en af de 4 stiftere bag CEDI Alert. CEDI er en fysisk overfaldsalarm. Så står du i en utryg situation, så kan du via 2 klik aktivere den. Og når man aktiverer sin CEDI Alert, så sender den altså en meddelelse om hjælp til de her frivillige CEDI Runners. Vi er så inspireret af andre koncepter, der benytter et community, altså der benytter folk omkring dig. Vi kan se hjerteløber gøre det, nabohjælp gøre det. Natteravne kan skabe det her community, så hvis de kan, så kan vi altså også. Når man aktiverer alarmen, så får du den her besked om, at der er en, der har brug for hjælp, og vedkommendes nøjagtige lokation. Og så er det jo med at komme afsted. De skal være vidne, og de skal være opkaldt til politiet. De skal være en hjælpende hånd. Og vi opfordrer jo for alt i verden til, at du skal ringe til politiet. Det er noget, Sara, eller det er noget, Mads, eller hvem der står dernede, som har brug for hjælp, ikke kunne. Men du gør det for vedkommende. Overfald og overgreb er måske enormt grænseoverskridende at tage op. Det er jo ikke særlig fedt at tale om. Det er heller ikke et særligt opmuntrende emne. Men vi bryder måske også en lille smule et tabu. Fordi alle de her overfald og overgreb, de har altid eksisteret. Vi er bare først begyndt at tale om det nu. Statistikkerne taler for sig selv, og det er lige præcis dem, vi går efter. Og dem vil vi gerne ud og tale højt om. Ifølge WHO vil 1 ud af 3 kvinder i verden i løbet af deres liv blive udsat for seksuel vold. Og i forhold til en ny megafonmåling, der viser det sig altså, at godt 66% af danske kvinder de er utrygge, når de færdes alene ude på gaden efter mørkets frembrud. Og hadforbrydelser mere end fordoblet siden år 2015. Altså, vi har selv oplevet det her. Vi ved, hvordan kvinder har det, og hvordan de føler sig, når de går alene, færdes alene ude, når der er mørkt. Så vi kan tale lige til vores målgruppe. Når man selv har en lille smule med i bagagen, så kommer der en lille smule kærlighed med ind over os. Når man står i en situation, hvor du virkelig har brug for hjælp, altså du mister fuldstændig stemmen, hvis du er så utryg. Man fryser. Man fryser. Andre slår fra sig. Vi har 4 forskellige historier og 4 forskellige reaktioner, alle mand. Men det eneste, vi har til fælles, det er, at vi havde brug for nogen til at være der. Om det er nogen, du kender, eller om det er en komplet fremmed, der vil dig det bedste. Det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Tænk nu, hvis det var din datter eller din søster. Eller hvis du er lige rundt om hjørnet. Hvad hvis nu det vitterligt var 30 meter fra dig? Det er vigtigt for os at sige det her med, at det er ikke kun til kvinder. Det er altså til alle, der kan gå og føle sig utrygge. En af vores ambassadører her, det er også Mathias, og han har oplevet at blive voldtaget. En helt vild skræmmende historie i Thailand, hvor han simpelthen bliver drugged og kommer med hjem i en lejlighed ved en thailandsk mand og faktisk befinder sig der en hel uge, fordi han bliver ved med at blive drugged og bliver seksuelt misbrugt. Og i sådan en situation ville han bare ønske, at han havde haft en CEDI, så var der nogen, der kunne komme og finde ham, og han kunne blive taget ud af den her forfærdelige situation. Vi har en vision om, at CEDI skal spredes til hele verden. At det skal være trygt for alle at kunne færdes overalt. Det bedste mål, vi har, det er, at det er så præventivt et produkt, at ingen behøver at aktivere deres CEDI, fordi gerningspersoner derude er bange for, at der er CEDI-runners over det hele. Fordi de her CEDI-runners, de skal nemlig befinde sig over det hele og være øjnene på gaden. Og så kan de ringe til politiet, hvis der skulle være det mindste. Men lad os for Guds skyld nå derhen, hvor der er ingen, der behøver at aktivere deres CEDI.